Jamen det, jeg hæftede mig mest med i dag, var måske noget af det sidste, som Michael Fullan var inde på, omkring den rolle, teknologi spiller. Så man sagde, at det er pædagogik, der er driveren. Teknologiens rolle er acceleratoren. Altså det at sige, jamen det er noget andet, det er pædagogikken, det er fokuset på læring og trivsel, der egentlig er det, der driver vores indsats. Men vi kan, og det demonstrerer mange af de resultater, vi har set også i dag, vi kan bruge teknologi til at få mere fart på den udvikling. Et af eksemplerne, som Thomas Illum var inde på, var, at i forhold til inklusionsindsatsen, så ser man sådan set, at nogle af dem, som ikke er ordentligt med i den almindelige undervisning, der får man faktisk op mod halvdelen af dem inkluderet på en rigtig positiv måde ved at bruge nogle af de digitale værktøjer, der er. Så det er den ene ting, jeg sådan har taget med. Den anden ting, det er også, at det sker jo ikke af sig selv. Anne-Marie fra Kulsbjerg skole, hun fik beskrevet det på en meget god og sagde, at det her det handler om at ture. Mit indtryk, sagde hun, er, at alle lærerne, som jeg møder, faktisk har mod til det, men nogle af dem skal have et lille skub for at turde komme i gang. Ja, tak. Var det ikke cirka 2 minutter? Jo, det var